Velkommen ombord. Nu vises bussens sikkerhedsfilm. En moderne turistbus har et omfattende sikkerhedsudstyr, som har til formål at gøre din rejse tryg og mere sikker. Det er vigtigt, at du orienterer dig om dette udstyr. I en nødsituation skal du rette dig efter chaufføren eller guidens anvisninger. Bussens sikkerhedsudstyr og dets betjening vil nu blive gennemgået. Hvis bussen er forsynet med sikkerhedsseler, bør du altid bruge dem, når du sidder på din plads. Forsøg at undgå at gå omkring i bussen undervejs. Rejser du sammen med mindre børn, og sædepuder er tilgængelige, bør du sikre, at børnene bruger puderne i kombination med sikkerhedsselerne. Der er installeret sikkerhedsudstyr forskellige steder i bussen. Det drejer sig om ildslukkere, nødhamre og førstehjælpskasse. Benyt nu lejligheden til at se dig omkring, så du ved, hvor du finder dette specialudstyr i netop din bus. Husk, at i en nødsituation skal du følge chaufførens eller guidens anvisninger. Skal bussen evakueres i en nødsituation, skal du bevare roen, løsne sikkerhedsselen, når bussen holder stille, og bevæge dig til den nærmeste udgang. Husk at holde gangarealet og udgangene fri for bagage til enhver tid. Kan dørene ikke åbnes fra chaufførens plads, kan du i nødsituationer åbne dem med håndtaget, der er placeret ved selve døren. Åbn døren ved at dreje håndtaget i den retning pilen angiver, og skub derefter døren op. Bemærk, at der kan gå nogle sekunder, før døren kan skubbes op. Hvis det i en nødsituation bliver nødvendigt at bruge vinduerne som udgang, skal du bruge en nødhammer til at knuse glasset med. Hammeren er nødvendig, fordi sideruderne er meget stærke. Slå på glasset i nærheden af kanten, da det er lettere at slå i stykker der. Bemærk, at bussen har dobbelte ruder, så der er 2 lag glas, som du skal slå i stykker. Skub derefter forsigtigt stykkerne ud. Benyt eventuelt en jakke, et tæppe eller lignende til at beskytte mod tilbagesiddende glasskår, inden ruden benyttes som nødudgang. Taglurerne er også nødudgange. Fjern plastdækslet og træk i håndtaget, og skub lugen op og ud for at åbne den. Ildslukkerne markeres med dette skilt og findes ofte ved chaufførpladsen eller under den forreste sæderække. I tilfælde af brand skal du lade chaufføren betjene ildslukkeren, da han har modtaget særlig undervisning i brugen af den. Ildslukkeren aktiveres ved at fjerne sikkerhedsstiften og trykke på håndtaget. Sørg for, at slukningsmidlet rammer bunden af flammerne. Er det nødvendigt at åbne adgangsluger for at komme til ilden, skal du være særligt forsigtig. Vi ønsker dig en behagelig og sikker rejse. Husk, er der sikkerhedsseler i bussen? Brug dem. Og husk at følge chaufførens eller guidens anvisninger, hvis en nødsituation skulle opstå. Tak for jeres opmærksomhed.